Hej! Velkommen til en tur i weekenden med mig. Vi er udenfor nu. Vi er på trampolin. Jeg har lige lidt energi til at stå her. Jeg har lige sådan en lille... Jeg håber, I kan se den, en lille rockstar til at stå her. Original. Jeg kan se lidt bedre, hvis det gør sådan her. Rockstar original. Så... Oh my god. Og så har jeg en på besøg. Men hun må ikke komme ind i billedet, for hun må ikke komme på YouTube. Ah! Ja! Mit cykelhjelm! Mit cykelhjelm! Ah! Jeg ved det godt. Men det her det bliver en ny serie, hvor det er, jeg vil sådan fortælle lidt om, og vise lidt om, hvad det er, jeg laver i weekenden. Så. Det eneste, jeg har at sige er... Farvel.